aften og velkommen her på kanalen. De føde bliver et større og større samfundsproblem og koster årligt 14 milliarder kroner. Og oven i det kommer de 2.000 fedmeoperationer. Det koster 180 millioner. I aften er jeg inviteret to i studiet. I aften skal vi debattere om fedme. Velkommen politikere Brian Jensen og Henning Christiansen. Henning, du arbejder til hverdag på Tom Chokoladefabrik og er truckfører, så dagen går meget med at sidde stille. Og som vi kan se, er det blevet svært at overvægte. Så er du dyr for samfundet. Ja, det kan godt være, men jeg har bare ikke muligheden for at spise sundt til hverdag, og jeg har ikke tiden til at dyrke motion. Og så er jeg meget træt, når jeg kommer hjem fra arbejde. Det handler om prioritet. Du kan fx cykle på arbejde, hvis der ikke er så langt, og så kan du blive sundt ned. Det kan jeg godt se, men jeg har bare ikke overskud til det i min hverdag. Og jeg har ikke penge til at købe sundt det. For i stedet for at I sænkede prisen på de sunde varer, satte I prisen op for de usunde varer. Det lyder som en dårlig undskyldning. Hvis du har råd til de usunde varer, har du også råd til de sunde varer. Ja, det kan godt være, men der er ikke tid til det, og så er jeg bare ikke god til at lave mad. Så synes det er okay, at hele samfundet skal betale for, at du får fød. For en almindelig mand koster 8.700 kroner årligt. Men for hver ekstra centimeter på armlivet koster det 2,08% mere. Bare fordi du ikke har overskud til at dyrke motion og spise sundt. Hvis du nu dyrker noget mere motion, vil det give dig noget mere overskud. Og så vil det også koste mindre for samfundet. Jeg ved godt, det er ikke godt for samfundet, men jeg har bare ikke penge og tiden. Men er der noget, du synes, der kan hjælpe dig i hverdagen, så du kunne leve mere sundt? Det ville hjælpe, hvis grøntsager og andre sunde ting blev billigere. Og hvis jeg fik nogle råd om, hvordan man kan lave sund og god mad, og så ville jeg gerne have nogle motivation til at dyrke noget mere motion. Det lyder rigtig godt, hvis det vil hjælpe dig. Så vil det måske også hjælpe nogle andre. Så det vil jeg gå videre med til Stjerner fra Christiansborg. Det var det for i aften. Tak fordi I kom. Vi siger tak fordi I så med, og senere i aften kan I se Anders i kampen mod fedme.